Man skal kunne agere i kaos. Så man går ud på de vante stier. Skal vi tage miljø ud, eller skal vi bibeholde det? Man skal være under inquisitive thinking. Ja. Efteruddannelse spiller en helt central rolle i EASY-projektet. I løbet af projektets levetid kommer lærerne på adskillige kurser i blandt andet kreativitet, innovation og som her sprogets betydning for udviklingen af kreativitet i undervisningen. Projektet har brug for at skabe kreative elever, og eleverne skal arbejde inden for en kreativ zone. Så vi har udfordringer, kendte ting, nye måder, miljø, sparring, tænke ud af normen. Vores specielle fokus er, hvordan sproget kan gøre det, hvordan man ved at stille helt konkrete spørgsmål kan få dem rykket ind i at tænke mere kreativt, mere scientific. Rammer, fantasi, individuel udfoldelse, nysgerrighed, trial and error. Jeg får en masse gode inputs og idéer til dels nogle mange konkrete ting, jeg kan bruge direkte i min hverdag, men også en forståelse for mine elever, og på den måde kan være med til at lære dem noget mere. EASY-projektet lægger op til en helt anderledes arbejdsmetode, som man ikke er vant til en dansk folkeskole. Det her det giver sig nogle metoder, nogle redskaber, som vi kan bruge i undervisningen, direkte overføring til undervisning, så vores undervisning bliver mere innovativ og fremmer den innovative proces hos eleverne. Efteruddannelseskurserne trækker på den fremmeste ekspertise, og de er tilrettelagt, så lærerne i videst mulig omfang selv afprøver og bearbejder alle facetter af teori og metode i processen. Alle lærerne her er gode lærere, men det er ligesom, de kan måske få noget meget konkret at vide om, hvor det er, de skal hen, og hvordan man gør det sådan helt specifikt. Vi kommer til at arbejde med tingene med egen krop, så vi får det ind den vej, og noget af det kan vi så fortolke, som vi ved, at vores elever så kan gøre brug af. Så det er learning by doing. Er den godtaget? Miljø, rum, tryghed, hvor i man er. Lad os bare tage den med igen. Det er at få lov til at prøve alting selv, så man har ligesom prøvet tingene igennem, inden man så kommer ud og skal prøve dem med eleverne. Et vigtigt element i lærernes kompetenceløft er de jævnlige fællessamlinger, som skaber dialogforum for lærerne på de 5 EASY-skoler. De her fællessamlinger, vi har mellem skolerne, det er opstart af opgaver, og det kan være idéudvekslinger mellem skolerne, så vi får et større samarbejde forhåbentlig mellem skolerne her i Odense Kommune, i hvert fald dem, der er med i projektet. Så man kan sige, det er sådan en fælles erfaringsbank i virkeligheden. Det er jo fornyelse af den viden, man har. Det er selvfølgelig også at begynde at reflektere over sin egen hverdag, sætte det i samspil med andre, og så hele tiden prøve at tænke nyt. Fællessamlingerne indeholder altid et element af efteruddannelse. Ved indgangen til det sidste EASY-år tages der hul på aktionslæring. På den måde lægges der i løbet af projektperioden hele tiden nye lag af viden oven på de forrige. For mig personligt har det givet mig nogle værktøjer til min undervisning, men i forbindelse med det her aktionslæring, der har jeg en forventning om, at vi som team, også naturfagsteam, også bliver bedre til at erfaringsudveksle og udvikle egen praksis, men i samarbejde med hinanden, så vi bliver klogere og simpelthen vidensdeler med hinanden og bliver bedre til det. Det, der har været rigtig godt ved det er jo nogle helt konkrete værktøjer. Vi starter måske lidt overordnet med noget teori, men vi går faktisk ind i dybden og snakker om det helt håndgribelige værktøj, som vi kan bruge. Og dem kan jeg så gå hen og afprøve på min egen undervisning. Jeg kan modificere dem lidt og gøre dem til en del af min egen lærergerning. Jeg synes, det jeg hører fra lærerne er, at det er meget givende. De får også en innovativ praksis, og de får nye metoder. De får nogle øjenåbne oplevelser i forhold til nogle af eleverne. Altså nogle af eleverne, hvor de faktisk ser, at de har nogle store succeser ud af det her. Hvis vi lige skal blive lidt ved det der innovationsprocesser, fordi Effekten af aktionslæringsmetoden prøves af under nogle seancer i mindre grupper fra de deltagende skoler. Til kompetencer, hvad er det så, jeg har lært mig at kunne, hvis jeg nu var eleven? Så har man jo i hvert fald lært sig at kunne få flere idéer ind, og i hvert fald på en eller anden måde lave nogle benspænd for sig selv som elev eller som elevgruppe. Aktionslæring er sådan en bevægelse mellem at afprøve handlinger, aktioner i praksis, og så få det reflekteret af ligestillede kollegaer. Den der bevægelse ud og hjem, ud, hjem over tid. Men vil egentlig også få at tænke EASY-tænkning fremadrettet. Du tænker nogle ting, og du har prøvet noget af, og du har tilegnet dig noget viden, men her er det en andens tanke omkring det, der kommer i spil. Så derfor reflekterer du, og så får du også
typisk nogle, hvad kan vi sige, nogle spørgsmål tilbage. Altså det efterlader nogle spørgsmål ved dig selv, eller en aha-oplevelse, eller noget, du vil undersøge nærmere. Intentionen har været at støtte lærernes arbejde med EASY i praksis, men så selvfølgelig også at prøve den her form af som en arbejdsmetode, en kollegial arbejdsmetode. Fordi de, når de kommer i læringsgruppen, dels får en videndeling, men de får også, kan man sige, udvidet deres perspektiv ved hjælp af kollegernes perspektiv. Lad os lige tage et lille step mere, så tak til dig, Knutti. Det er interessant også, at man får tiden til at få noget sparring fra nogen udefra. For lærerne i EASY-projektet har efteruddannelsen været et klart fagligt løft, men det har også vist sig at være en udfordring at omsætte den nye viden og de nye værktøjer i en travl skolehverdag. Skolen er ikke kun bygget over det her projekt. Der er jo flere projekter, der kører samtidig. Og udfordringen det er for eksempel at få den her røde tråd til at få alt det her til at spille sammen i en større enhed. Og det kan være problematisk nogle gange. Hvor ligger læringspotentiale for skolen i netværket? Udfordringerne ligger jo i at bringe teori til praksis, og simpelthen at formå at få det, som jeg nu har lært på det her kursus, ind i min undervisning. Men også at få fortalt med mine kollegaer om det, og få bragt det i spil, fordi det kan være rigtig svært i en travl hverdag. Den store øvelse ligger i at få det implementeret på en helt naturlig måde, efter at EASY som sådan er væk, og der ikke er nogen udstilling, og vi ikke har de her fælles oplevelser mere. Hvordan det så skal leve videre efter det.